20 billeder for 2024 for Carlsberg Co. Det første er et billede af nogle bjerge, og det står sådan, det er det første billede, fordi for mig der handler det om, at jeg skal starte mit år med at få noget ro, noget overblik og nogle magiske stunder. Og det er bjergene for mig. Det gør jeg. En, der ikke spiser. En, der ikke spiser. Ja. Det er bjergene for mig. Ja. Så det er nummer 1. Er noget til nummer 2? Det er det. Det er jeg. Nummer 2 her er et billede af et træhus, en lille trappe og nogle grøntsager. Og det er jeg bor i et meget stort hus, og jeg har simpelthen så meget lort, så jeg trænger til at få ryddet op. Så når jeg ser sådan en lille bitte hus, så bliver jeg sådan helt lykkelig og tænker, måske skal jeg have et lille bitte hus i løbet af året. Nå, jeg skal lige snakke med en mand om det her, men det er noget med at få ryddet op i det der med vores mange ting. Så er der den her Sudoku, det er den svære. Jeg har simpelthen begyndt at lave Sudoku, det er helt, altså folk synes jeg er mærkeligt, men det er faktisk rigtig rart. Men for mig er den her også et tegn på noget med videreuddannelse, ny viden. Og noget af det, at jeg har meldt mig til i år, det er en international uddannelse i regenerativ ledelse. Og det er ikke nemt. Så det er min Sudoku i år. Jeg har et billede af, hvor der står dokumenteret effekt. Meget af det, jeg har lavet, har været sådan lidt på, det er nok, det går nok, og folk synes, det er sjovt, og hvis bare det virker, så er det fint og sådan noget. Men efterhånden så har jeg arbejdet med mine ting i 10 år, og nu ved jeg, nu er der dokumenteret effekt. Så det er, at jeg skal bruge noget krudt på og tro på, at det, jeg har sat gang i, det faktisk virker. Jeg har min egen effekt. Jeg har lige skrevet et kapitel til en bog omkring regenerativ ledelse og vandring, så det er altså noget, som nu kan jeg begynde at skrive om det, jeg har gjort i mange år. Så er der en lille en her, var det rigtigt tidspunkt, jeg skiftede? Ja. Hvor der står naturterapi at bade i træer. Jeg er ikke terapeut, jeg er ledelsesrådgiver, men meget af det, jeg laver, ligger lige op af det, der hedder naturterapi. Men det er ikke terapi, jeg laver, så jeg skal finde ud af at ligge i det her spændingsfelt. Det skal jeg bruge noget tid på i løbet af året. Ja. Så har vi en kvinde, der taler her, og det er også mig. Der er mange kvinder med i det her, men det her det er også mig. Det handler om at inspirere mennesker omkring mig, altså at blive ved med at holde den her gejst oppe. Vi har snakket lidt tidligere omkring det her med, at jeg kan høre mig selv tale nogle gange, sådan, hvor jeg er ved at brække mig over mig selv, fordi det bliver sådan noget salgstale. Jeg vil gerne vende det her brække mig over mig selv til inspiration i stedet for. Ja, så er der et bål heroppe, og det var i stedet for at sætte et billede af min mand. Det her det er indbegrebet af Kim. Godt med bål og masser af kød. Og han betyder rigtig meget for mig, og jeg kan komme ham i møde, det vil parterapeuten jo elske det her, ved at gå ind på hans domæne og sige, at jeg elsker dig. Lad os lave det på. Det er en kvinde, der er i gang med at lave noget yoga med en god udsigt. Jeg tog en yogalæreruddannelse her i 23, eller det tog faktisk 2 år, fordi jeg skiftede undervejs. Og jeg er den dårligste i hele verden til at lave egen praksis. Men det kunne være, at jeg skulle prøve at øve mig på det i 24. Yes. Kom ned i kroppen der. Så har jeg lige sådan en espresso martini og opskriften på den. Og det er så den anden side modsat yoga. Det handler om at have det sjovt. Og den blev opfundet ud fra et slogan, wake me up and then fuck me up. Så det er mere af det. Ikke? Ja. Så er der en bæk og noget skov, og det er jo det her, det er det jeg lever af. Det er at have mennesker med ud i naturen, på vandretur, på retreats, lederudvikling osv. Så det her, det er min base at se mennesker ude i naturen sådan nogle steder her. Mere af det. Flere arbejdsdage i naturen har jeg skrevet. Så er der en kvinde her, der har 2 fingre i panden, og det er ikke fordi hun har ondt i hovedet, det er fordi hun er i gang med en vejrtrækningsøvelse. Og noget af det, at jeg lærte på min yogalæreruddannelse, det var, at vi simpelthen lever længere, vi bliver klogere, alle mulige andre ting, hvis vi lige trækker vejret. Så jeg skal huske selv at trække vejret rigtig meget, og jeg skal huske at integrere det i min arbejdsdag hver dag med de mennesker, jeg er sammen med. Og bare sige det højt. Der er ikke noget fokus i det. Ja, så har jeg en her, hvor der står magt. Og jeg kredsede lidt om den, og jeg var faktisk ved at smide den ud, så tænkte jeg, nej, hvis den kommer, så skal den jo med. Ikke? Det er, når man finder noget, så skal man tage det til sig. Og magt,
handler måske om at tage magten over mit eget liv og beslutte mig for, hvad det er, jeg står for, og hvad det er, jeg skal, og stå stærkere på det. Og det er ikke fordi, jeg ikke synes, jeg står stærkt i forvejen. Det gør jeg faktisk. Jeg står ovenkøbet uden ståler på, men så jeg kan sagtens stå på bare til. Men det der med at huske at tage magten over mit eget liv. Så er der en forfatter her, der sidder, og jeg har klippet noget ud, hvor der står Ørslev Kloster, Skive. Har du en forfatter i maven? Det er en reminder til mig selv om, at jeg simpelthen skal sætte noget tid af til det skriveri der. Altså, jeg har lavet 3 bøger, og nummer 4 er i gang, men jeg kan simpelthen ikke få sluttet lort af, fordi at jeg ikke giver mig tid til det. Så, sæt tid af i kalenderen. Så er der en kvinde i orange jakke. Orange er min farve. Både min virksomhed, men også mit hjerte, der sidder hernede. Det er alt det der leg. Sådan som hun sidder der, sådan skal jeg bruge rigtig mange flere timer på at sidde og være eftertænksom i 2024. Jeg får det simpelthen bedre, når jeg tænker mig om. Så er der sloganet for 2024. Ned i tempo og op i højden. Så flere bjerge og mere kaffe. Ja, så det bliver årets slogan. Så har jeg et billede her af sådan nogle hyggelys. Men det er faktisk taget ud fra en sådan lille artikel omkring noget med at være krea. Så det er noget med, hvordan man overfører nogle billeder til nogle dåser og sådan nogle ting. Så det der med at bruge de ting, jeg har, jeg holder meget af genbrug, hele det regenerative felt, og at være kreativ. Jeg har brugt hele weekenden på at sy indkøbsnet og gamle sengepetræk og sådan noget. Altså meget mere af det, jeg elsker det. Ja. Og jeg holder tiden. Ja, så står der 5 skønne sommerretreats her. Jeg startede for nogle år siden på at lave nogle flere retreats. Det går rigtig godt, og det skal jeg lave mere af. Jeg har sådan rigtig, i år der kommer jeg med mit første vandreretreat i udlandet, og jeg har brugt et halvt år på at sælge 2 pladser. Og jeg er ved at få dårlig mave over det, men det skal nok gå det hele. Jeg ved, det er noget, jeg skal lave meget mere af. Så jeg skal bare blive ved og tro på, at det her det er på vej fremad. Synes du? Ja. Så er der et krydret efterår. Det var den her. Jamen det er bare mig her i efteråret. Det er efteråret min højtid, fordi det er der, hvor mine farver er. Så er der en her. Det er en hvid trøje, som der er en, der er ved at pakke sig ind i en hvid trøje, og det er sådan det ultimative billede for mig på vinter. Noget af det, jeg ikke har været særlig god til sådan de sidste mange år, det er at sørge for at holde hvile om vinteren, hvor det egentlig er hviletid. Så det skal jeg prøve at finde ud af, om jeg kan gøre noget mere med. Mine højtider er om efteråret eller om vinteren ved den her tid, hvor jeg har alt for mange opgaver, men reelt så burde jeg faktisk lægge mig ned og gå i hi. Og så den aller sidste. Det er kvinden med grøntsagerne. Det er mig som gammel. Og det begynder jeg at forberede mig på allerede nu. Jeg er 51, og det er dejligt. Men jeg skal være sådan her om 20 år. Så det starter nu. Ja. Godt. Jeg tænker, at vi